Thank you.
Now. Open the bed. Yeah. Now I will ask you something. My associate mayor for the sewer and said, nee. Dale Dale. Ask me sewer Dale. En som dør tit siger, er det tit Morten. Mm. Det vil jeg også give dig ret i. Det synes jeg tit, han er det. Ja. Så tit, han ser sådan lidt sur ud i det. Ja. Og tit siger tingene på en lidt sur måde ved at se en. Ja, ikke det. Ja. Ja, det er derfor, det var også en af grunden til, at der er Morten Arne, der sådan længe så godt sammen. Ja. Fordi du altid synes, han så så sur ud. Ja. Jeg ser sur ud nogle gange, da jeg ved, eller tit. Nej, jeg synes, for nogle år siden, der gjorde du i hvert fald, men nu gør du ikke mere. Nå, vi er nu 2011. Ja. Jamen, det var også fordi, jeg havde den der dumme medicin. Okay. Altså lige den gjorde, jeg fik kvalme hele tiden, det ja. Og hele tiden skulle på toilettet. Ja, men ellers har vi også været gode venner. Ja, det er jo godt. Ja. Men har han nogensinde stået der, mens du var hjemme hos ham? Nej, det har han ikke, kun i skolen. Ja, okay. Har han ikke kunnet spørge sig til, hvor mange det er? Nej, det kunne han ikke. Og ja, ligesom, da vi spurgte, om han også stod ud og sparkede efter lærer, som han er, og han troede også med at stå i hjælp og alt sådan noget der. Gjorde han det? Ja. Og det var. Og en ting, som jeg også har lagt mærke til med mennesker, hvor høje de er. Fordi der er nogle som mennesker, som bliver meget høje, og nogle, som ikke bliver så høje. Ja, det er rigtigt. Din mor, hun er jo meget høj, synes jeg, det er. Ja. Ja. Det er fordi, efter forældrene, man får det, ikke? Ja. Og der er jo gerne, at han er højere end din mor, eller de lige høje, eller? De lige høje. Okay. Også min onkel, som hedder Allan, han er også meget høj. Er han det? Ja. Han okay. Ja, han er sådan så høj, at han faktisk skal dukke så mange gange, når han går under en dørkarm. Hold op. Ja. Og så er der noget med op på et tur og jobtræning med nogen, som ikke er så høj. For eksempel Kasper, han er i hvert fald ikke ret høj. Nej. Ej, han er nede med hvide. Ja, det er han. Det er rigtigt, han er ikke så høj. Tak. Vi var nødt til at kalde ham lille. Ja. Vi var nødt til at kalde ham lille fjerde. Okay. Og der er også noget med, som Bjørn har sagt, en lærer i skolen, en som hed Tove, som var meget, som ikke var ret høj, meget lav, der sagde Bjørn til hende, at han, at han sagde, at han syntes, hun var en dværg. Sagde han det? Ja. Til hende det? Ja. Blev hun så sur? Nej, hun grinte faktisk. Okay. Det var da godt, at
Oh, ja. Så kunne en lærer, nej, Stuart sige, hey, Henry, det bliver jo ikke nogensinde højere for dig. Men forstår jeg ikke, Henry? Nej, det var ligesom, han ikke synes, Henry er for højt, og så siger Stuart, hey, bliver du ikke nogensinde højere? Og så prøver hun at svare med en mega lang hage. Nå! Jeg er jo aldrig højere, tror det. Ja. Og så er der også noget med, i gamle dage, der blev folk generelt ikke særlig høje. Nej. Det er nemlig rigtigt. Der var folk ikke så høje som det nu. Ja. Nu er folk jo meget høje. Ja. Må jeg tage en tog siden, ikke? Det er ikke mit, det er Daniels. Må jeg få en tog, ikke? Nej.
Her, sætter du lige i køleskabet så? Mm. Ellers så står den og bliver vugget. Sæt dig med. Tak for mad. Tak for mad, Helle. Det er jo gavet, der har. Det er god til at lave mad, Helle. Ja, det er glad for, hvad du synes. Ej, vi fik kylling i karret. Det var ikke det, Helle. Ja. Det var meget bedre, end det, vi så plejer at lave. Okay. Sovs var 6 og 17. Jeg misunder dem, der bor på en bundgård derinde. Hvad sagde du? Jeg misunder dem, der bor på en bundgård. Okay. De får lækkert med frisk svinemad hver dag. Ja, ligesom du siger, så husker du at tage sådan en gang, at du har været misundelig på Morten, der altid kom ud og rejse. Jamen, jeg ved godt, hvorfor han gør det, David. Okay. Det er fordi, hans far er revisor, og revisor, de tjener kassen. Ja, det er rigtigt. De tjener meget mere end pædagoger. Ja. Så hvis din mor og far også har lavet revisor eller sådan noget, så er du nok også kommet meget ud at rejse. Ja. Anne-Grethe, synes jeg så godt, at vi kan lyde lidt uhyggeligt, når Theo og Morten skændes. Ja. Jeg synes, Theo snakker meget grimt til Morten. Ja, det er rigtigt. Sig mig, har Theo egentlig omsorgsvigt, Anne-Grethe? Jeg kender ikke ret meget til Theo. Ikke andet, jeg har mødt ham deroppe. Ja. Jeg ved det faktisk ikke. Nej, fordi jeg har jo mødt mange med omsorgsvigt, Anne-Grethe. Ja. David? Mhm. Din ven Henrik, var han også omsorgsvigt? Det ved jeg ikke. Nå, men jeg tror også, at han havde ikke endnu det, David. Ja, det kan det godt være. Nå, vi ses. Det var en god tur. Kom så. Nej, det gør jeg ikke. Jeg så tager sådan en dag, fordi jeg har min kusine, der som bor derinde. Kæmpe, ja. Hun bor på Nørrebro. Hende tager nogle gange lige til på weekend. Ej, hvor hyggeligt. Ja. Ja, ja. Så hygger jeg. Ja. Ja, det er dejligt. Det var ligesom en strøgtur på, tror jeg, ikke? Ja, det har vi også gjort nogle gange. Ja. Du tager mange mennesker. Jo, det synes jeg godt, at jeg nogle gange får den sådan meget sådan... Ja, synes jeg. Ja. Det er godt, at jeg kom i København, går i gang, men jeg kan også godt lide at komme hjem igen. Ja. Men det er jo forskelligt, hvordan man er. Mhm.